Hey, har du hørt om alle de nye statstilskud, der kommer i 2025? Nej, det har jeg ikke. Hvad er det for nogen? Jo, der er et nyt håndværkerfradrag, som giver dig mulighed for at trække udgifterne til arbejdsløn for boligforbedringer fra i skat. Der er også et nyt servicefradrag, som giver dig mulighed for at trække udgifter til serviceydelser som rengøringsfolk og gartnere fra i skat. Og der er også en ny energirenoveringspulje, som giver økonomisk støtte til boligejere, der laver energieffektive forbedringer i deres hjem. Det lyder fantastisk. Hvordan kan jeg benytte mig af disse tilskud? Jeg er ikke en økonomisk ekspert, men jeg har lavet lidt research, og jeg tror, jeg har en god forståelse af, hvordan de fungerer. Lad mig fortælle dig, hvad jeg har fundet ud af. Lad os starte med håndværkerfradraget. Det er en fantastisk måde at spare penge på boligforbedringer. Du kan trække op til 8.600 kroner per person fra i skat. Det er mange penge. Hvilke slags boligforbedringer er berettiget til håndværkerfradraget? Her er nogle eksempler. Energisparende forbedringer, såsom at installere nye vinduer eller døre, eller opgradere din isolering. Klimasikringsforanstaltninger, såsom at installere oversvømmelsesbarrierer eller reparere et utæt tag. Vedligeholdelse og reparationer, såsom at male dit hus eller reparere et ødelagt tag. Det er et ret bredt udvalg af ting. Så hvordan ansøger jeg om håndværkerfradraget? Det er faktisk ret simpelt. Du skal bare få et tilbud fra en kvalificeret håndværker for det arbejde, du vil have udført. Derefter skal du betale for arbejdet via en bankoverførsel. Når du har gjort det, kan du indsende din ansøgning om håndværkerfradraget. Lad os nu tale om servicefradraget. Det er en fantastisk måde at spare penge på ting som rengøring, havearbejde og børnepasning. Du kan trække op til 17.500 kroner per person fra i skat. Det er jo endnu mere end håndværkerfradraget. Så, hvordan fungerer det? Det fungerer meget ligesom håndværkerfradraget. Du skal blot få et tilbud fra en kvalificeret serviceudbyder for det arbejde, du ønsker udført. Derefter skal du betale for arbejdet via en bankoverførsel. Når du har gjort det, kan du indsende din ansøgning om servicefradraget. Lad os nu tale om energirenoveringspuljen. Det er en fantastisk måde at få økonomisk støtte til at lave energieffektive forbedringer af dit hjem. Du kan få op til 40.000 kroner i støtte. Det er mange penge. Hvilke slags forbedringer er berettiget til energirenoveringspuljen? Her er nogle eksempler. Installation af solceller, opgradering af din isolering, udskiftning af vinduer eller døre, installation af en varmepumpe. Det lyder fantastisk. Så, hvordan ansøger jeg om energirenoveringspuljen? Det er lidt mere kompliceret end de to andre tilskud. Du skal indsende en ansøgning til Energistyrelsen. De vil gennemgå din ansøgning og vurdere, om du er berettiget til støtte. Så der har du det. De 3 nye statstilskud, der er tilgængelige for boligejere i 2025. Det er virkelig god information. Jeg vil helt sikkert undersøge disse tilskud og se, om jeg kan benytte mig af dem. Hvis du er boligejer, er der en række statstilskud tilgængelige, der kan hjælpe dig med at spare penge på boligforbedringer og energiforbrug. Sørg for at lave din research og udnytte disse muligheder. Du kan finde mere information om tilskuddene på hjemmesiderne for Skattestyrelsen og Energistyrelsen. Du kan også tale med en finansiel rådgiver for at få hjælp til at forstå tilskuddene og finde ud af, om de passer til dine behov. Sørg for at gemme alle dine kvitteringer og fakturer, da du skal bruge dem for at ansøge om tilskuddene. Vær tålmodig, da det kan tage noget tid at modtage dine tilskud.